Ja, vi har så fået til opgave at vælge 5 avisartikler, hvor vi kommer ind under hver forskellige avistype, og til slut vil vi gå i dybden med en af avisartiklerne. Den første artikel handler om danske piloter, der er udsendt i Irak. Den er udsendt af Jyllandsposten, og det er Sten Jørgensen, der har skrevet den. Og det den egentlig udmelder, eller budskabet i den, det er jo, at der er en chance for, faktisk en stor chance, skriver de, for at danske piloter har mulighed for at faktisk blive beskudt eller skudt ned i Irak. Så det vil jo egentlig sige landsmænd i fare. Det er Jyllandspostens netavis, der har lagt den her ud, og modtagerne, altså den danske befolkning eller familier, der har personer eller kære nærme udsendt. Og den skaber en vis frygt for at de her landsmænd, de bliver beskudt eller kommer til skade, og det er alligevel også en vis oplysning, at de kommer med det her. Ja, så har vi gratis avis. Der har vi valgt Metro Express. Vi har valgt at tage en artikel om det meget populære emne lige nu, om nejlakken, som der kan ligesom stoppe drop rate eller nedsætte det kraftigt. Og som sagt, så var det Metro Express, som der vi tog det fra. Og modtagerne, det er ligesom de unge, mest de unge, og især pigerne. Og derudover så er det også folk, som er færdes i bylivet, singler, og man får øjnene op for, at, eller effekten af det, det er, at man får øjnene op for, at det faktisk kan ske i Danmark. Og ved det, at det kan ske i Danmark, så er der mange flere unge, som der ligesom tager det her til sig og tænker, det kunne måske være en mulighed, at jeg også kunne anvende det her produkt. Og budskabet, det er jo som sagt at få produktet vist frem og prøve på at stoppe formindske drop rate så meget som muligt. Det næste, det er så en talbøjteavis fra Ekstrabladet med at TDC-kunder, de skal passe på, fordi at der er nogle svindlere ude på spil for at få dig til at ringe tilbage til det her nummer, de ringer fra, eller sende en sms, og det koster dig rigtig dyrt i din telefonregning, og det ryger så lige ned i pengepunkt på dem. Det er Ritzau fra Nyhederne, der har skrevet den her artikel, og den er så udgivet på Ekstrabladet, den netavis også. Den er henvendt til, det er så de personer, der har abonnement hos TDC, som rent faktisk er i farezonen for det her. Og det de prøver på at ligesom få det til at skabe en effekt, det er, at de vil forklare folk og oplyse folk om, at den her trussel, den er der, det er jo lidt for uroligende at vide, at din pengepunkt kan være på spil, hvis du ringer til et nummer. Men de vil også have folk til at hjælpe i den her eftersøgning med at finde de her numre, så de kan få dem spærret og lukket ned. Ja, så har vi Niche Avis, og vi har valgt at tage en fra Berlingske Avis, og det er sendt, eller det er skrevet fra Ritzau. Det avisen ligesom handler om, det er, at Carsten Reh, han er blevet sigtet for at have begået menneskehandel, og kort træk så er det, at han er ikke nogen sigtet for noget endnu, men han er blevet anklaget for det. Og modtagerne, det vil ligesom, da det ikke er noget sådan der måske direkte går på folk, men altså at folk de ligesom skimmer Berlingske Tiderne og ligesom får øjnene op for, at det her menneskehandel, det sker måske i Danmark. Og hvis vi går over i effekten, så giver det en negativ effekt over for Carsten Reh, og man får ligesom også det indtryk af, at menneskehandel, det troede vi egentlig kun var noget, som skete i Afrika, eller i hvert fald i de sydlige lande, men det sker rent faktisk også i Danmark. Og ja. Yes. Så går vi videre til en regional/lokalavis, og som er Vejle Amts Folkeblad i vores tilfælde, og der skal vi så en smuttur til Legoland, som har valgt at indføre, at hver søndag kan man tage sit lille barn med ud i Legoland og se en kendt fra Ramasjang. Afsenderen på det her, det er Dorte Brandsen, og man kan sige, Legos
budskab med det vil være, at der kommer underholdning for de mindre børn, og derfor forældrene kommer ud til dem. Det vil sige, Legoland har 2 fordele. De skaber reklame, men de får også en højere omsætning. Man kan sige, effekten blandt det hele er glæde og morskab. I forhold til, hvis du læser avisen, jamen, så får du et indtryk af, jamen, at Lego faktisk gør noget for os de mindre, det vil sige, de prøver at ramme alle målgrupper. Samtidig så får de også lokket kunder til. Så man kan sige, alt i alt, Lego prøver at reklamere for sig selv den der ting.